måske en skudmulighed der til Uni. Til Højlund. Åh, jeg tror i hvert fald, han bliver lagt ned. Biel bryder den. Lægger den tidligt over til Jonas Vind. Jonas Vind med muligheden. Det er god træk af Jonas Vind. Øj, hvor er det... Kevin Dix. Så godt ned mulighed her til Pep Biel med højbenet og udligner. Selvfølgelig skal det være Pep Biel, der gør det for FC. God fest på lægterne hernede til højre for os i solsiden. Hvor det udsolgte. Her skal vi se, hvad det her bliver til. Det bliver til en scoring. Pep Biel løfter den. Pind falder ned, og så sætter han ellers en god bold til dybden lige af. Og det er Pep Biel. Oj, hvor er det flot. Og de boldrer sig offensivt. FC København spiller det. Og Pep Biel. Færgerne ligger i weekenden, det er rigtigt. Og der spiller William Moore Davidsen, venstre bak for Færgerne. Forlænget her, Sækker, eller hættet i mål af kaptajnen, så fik han også score. Oha, dårlig vending i Vinderslev. Stor mulighed. Vind. Jeg forsøger at lægge den, og så kommer der så en retur, som er nem for Pep Biel at sparke ind. Stor hovedstødsmulighed for et øjeblik. Arbejder Jens Dage, plads ude hos Kevin Dix. Kevin Dix, god dribling af Dix, hårdt indlæg. Og her Pep Biel med afslutning af 2-0 til FC København. Et fremragende angreb. Til Christiansen igen. Mulighed her, men til Pep Biel, og så har de scoret FC København. Bare det minut efter. 3-1 til. Og vi har så balladen igen med nogle røgbomber. Jeg har ikke håbet, det kommer ned og forstyrrer spillet nede på banen. Ja. Hjørnesparket. Det glimmer der, og så 1-0. Scoring. Det bliver lidt til Falk. Godt ledet af FC København. Det er godt angreb. Og Rasmus Falk er tæt på at gøre det til 4-2. Men den kommer her. Og det er Pep Biel. Der bringer. Kaufmann. Godt lavet, det der Pep Biel. Mål! Det overblik er ypperste. Thomsen til Falk. Falk bliver ret vendt. Rødgaard kommer ind på kroppen med ham. Oviedo. Oviedo skot tilbage her. Og så er en stor mulighed der. Pep Biel, der sætter den op i hjørnet. Det er god. Pep Biel nu med hjørnspark. Den ligger sådan set meget fint omkring. Sækker, der får den styret i mål. Nej,